En vækst på over 498%, en stigning på over 1100% i trafik og sessioner, en stigning på over 43% i konverteringsrate. Det er blot nogle af de nøgletal bag Atnos vækst i samarbejde med Division Media. Hej, jeg hedder Mark, jeg kommer fra Atno, og vi producerer energiprodukter til sporten og hverdagen. Mine forventninger til Division Media var ret store. Det der med, at man bruger de første 3 måneder for lige at lære hinanden at kende, havde jeg regnet med, at jeg skulle gøre her. Men det skete ikke. Der gik 14 dage, og så har de eksekveret på tingene, og vi har set en vækst allerede. Jamen, samarbejdet i dag med Division Media kører faktisk ret supert. Vi skriver til hinanden næsten nat og dag, vil jeg sige. Altså, er der ting og udfordringer, der lige skal rettes til, så svarer de, om det så er kl. 10 om aftenen. Og jeg kan faktisk mærke, når jeg sidder sådan lidt på afstand, at når de begynder at trykke på knapperne og dreje på nogle forskellige knapper, jamen så kan vi se det i kurven med det samme, og det synes jeg er kæmpestort. Mine forventninger til Division Media her i 24 er kæmpestore. Vi har lagt en fantastisk plan, og med dem i ryggen, så er jeg sikker på, at væksten i 18 år bliver ret stor, både nu og i fremtiden.